Jeg tror, de er rigtig glade for tuk-tuk-ejerne til, at det bliver godt vejr de næste par dage. Og Jørgen, du pendler hver eneste dag fra Sorø til Slagelse i den her, og den er jo lidt vindfølsom. Hvorfor pendler man hver dag i sådan en? Ja, man sidder jo i tørvejr, så det er jo et dejligt sted at være. Ja. Hvad er sådan den største udfordring med at køre i det danske vejr? Jamen, der er mange udfordringer. Der er vind, og der kan være kraftig vind og ting og sager. Der er lidt i det, som man skal passe på. Den er jo med et hjul foran, så det er ret vigtigt, at man passer på. Vi var ude og filme jer i dag, hvor I nogle flotte billeder ude fra Ærø. Ja. Hvordan er det så? Altså, hvad har du sådan en rigtig slem oplevelse, du har prøvet i forhold til, at det er godt vejr? Ja, men det er, når det blæser, så også trafik, når du er i trafik, og hvis man kommer i læge af vejen og forskellige ting, så kan man altså passe på, for at den er vindfølsom. Ja. Jørgen, jeg forlader lige dig et kort øjeblik, for nu skal vi over til Peter herovre, som det var din bil, jeg lånte. Jeg ved ikke, om jeg gjorde det rigtigt. Jeg havde i hvert fald svært ved at komme ind i den. Peter, hvorfor ikke have en bil med velursæder og centraler og så hele pivetøjet? Hvorfor have sådan en tuk-tuk? Nej, men det er en livsstil. Altså, jeg er blevet forelsket i de tuk-tukker, fordi jeg har været flere gange i Indien, og der har jeg lært dem at kende, og så synes jeg, at jeg kommer hjem, så skal jeg have sådan en. Og så er det med, at jeg siger altid, hvis der står en Ferrari og en tuk-tuk, og så kan du tro folk, de går først hen til tuk-tukken, og så går de hen til Ferrari. Men okay, en Ferrari kan måske bruges til andet end sådan en tuk-tuk. Hvad kan den her bruges til? Jamen, altså, jeg kan handle med den, jeg kan køre til byggemarkedet med den, jeg kan hente mine brætter, jeg kan gøre alt. Men det er aldrig vindfølsom. Nej, det er min ikke, fordi jeg har ingen kasse på. Nej. Kan du ikke give en tur, fordi altså, jeg har jo svært ved at komme ind i den, og jeg ved heller ikke rigtigt, om jeg gjorde det ordentligt med kobling. Kan vi tage en tur på bakken? Ja, det kan du tro, vi kan. Jamen, Peter, jeg siger lige til, når vi kører, så kan jeg lige nu også sige, at det var alt her fra Søby Ærø. Så må du godt køre, Peter. Vi er tilbage igen mandag fra Nystad i Danmark. Husk at tjekke vejret til TV2.dk. Vi ses. Nu kører du ordentligt. Vi ses.